2016 har indtil videre været et særdeles blodigt år i Tyrkiet. Udover det mislykkede kupforsøg i juli er landet blevet ramt af stribevis af bombeangreb. Og sent lørdag aften, der skete det igen i byen Gaziantep. En selvmordsbomber skabte død og ødelæggelse ved en bryllupsfest og tog mindst 50 mennesker med sig i døden og sårede 69. Og den her hændelse, den forstærker desværre bare indtrykket af et land i kaos, der i stigende grad skræmmer eksempelvis danske turister væk. Godmorgen og velkommen, Simi Can, udlandskorrespondent her på TV2, og Savaş Karacaoğlan, du er tyrker og bosiddende her i Danmark. Simi, hvorfor er det lige Tyrkiet, der er så hårdt ramt? Jamen, fordi Tyrkiet jo grænser op til Syrien. Der er 900 km lang grænse, og Gaziantep, som jo blev ramt, ligger jo lige op ad den syriske grænse. Tyrkiet er også det land, som nu er blevet udset af Islamisk Stat som deres største fjende, forstået på den måde, altså ud over Europa og USA, forstået på den måde, at det er nemmere for den såkaldte Islamisk Stat at ramme mål i Tyrkiet, netop fordi der er en grænse op til Tyrkiet, men altså også i høj grad, fordi Tyrkiet er blevet transitland for syriske krigere, også fra Danmark, andre europæiske lande, der gerne vil ned og tilslutte sig den her terrororganisation og kæmpe side om side med dem. De bruger Tyrkiet som det land, de flyver igennem, og så illegalt ind til Syrien. Og Gaziantep er faktisk en by, hvor der bor, altså for nogle år siden var det kun tyrkere, og jeg har været der flere gange, og nu er det altså blevet stedet, der er blevet forvandlet til over halvdelen af indbyggerne, altså er syriske flygtninge, og det er noget, der påvirker lokalsamfundet. Det er også det sted, hvor Islamisk Stat har deres terrorceller, hvor de har noget logistik, hvor de har know-how, og derfor så er Tyrkiet ligesom blevet det sted, hvor de angriber gang på gang, og så fordi Tyrkiet ligesom også spiller en aktiv rolle i kampen mod Islamisk Stat, og til gengæld også, og udover det, stiller en militærbase til rådighed for både danske F-16 fly, men altså også amerikanske fly, der bomber Islamisk Stat. Så Tyrkiet er i den grad kommet i deres søgelys. Savaş, du nikker også til det, Simi Can siger her. Det er også din oplevelse. Hvordan vurderer du situationen i Tyrkiet lige nu? Det er meget rigtigt, at Gaziantep er blevet en by, som er der rigtig mange syriske flygtninge. Og når man siger syriske flygtninge, så skal man også understrege, at der er rigtig mange forskellige etniske grupper, der kommer fra Syrien. Altså med arabisk nationalitet, med kurdisk nationalitet, som hører til forskellige, eller sympatiserer til forskellige grupper. Og det gør det endnu værre. Og den del Gaziantep-by blev ramt af terrorbomber. Det er en bydel, som er meget blandet, og det er fyldt op med syriske flygtninge. Og de fortæller en hel masse. Og derfor er det også svært at vide, hvem bag terrorangrebet. Netop fordi der er så meget blandet beboere der. Hvis vi kigger på Tyrkiet som et hele, så er det jo et land, vi danskere er rigtig glade for at tage til. Rigtig mange af os rejser til Antalya, Alanya, Istanbul på ferie, og også i andre sammenhænge selvfølgelig. 409.000 danskere var det sidste år, der faktisk rejste til Tyrkiet af den ene eller anden årsag. Det er det højeste tal nogensinde. Allerede i år, der meldes jo så om 20-25% nedgang i det tal. Simi Can, vurderer du, at man som dansker måske skal overveje, sådan, om man skal tage en tur til Antalya eller Alanya, eller hvor man nu godt kan lide at tage hen, eller skal man slet ikke have nogen bekymringer? Altså, på den måde skal man også overveje, at man skal ind til Nørreport station. Altså, vi er jo alle sammen truet i disse tider af organisationer og terrororganisationer, der gerne vil lave angreb. Vi har set det i Bruxelles, vi har set det i Paris, vi har set det mange steder, og det ser vi altså også i Tyrkiet. Men jeg tror, man skal huske at tage det hele med et gran salt, også forstået på den måde. Ikke? Jeg forstår godt, at der er nogen, der godt kan være bekymrede, fordi man kan risikere at være det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Men jeg tror altså stadig ikke, der er større sandsynlighed for at dø i trafikuheld, eller luftforurening, eller kræft osv. Det er et land med 80 millioner indbyggere, Tyrkiet, og ja, det er et sted, hvor terroristerne gerne vil ramme. Det er de også formået at gøre i Egypten. Vi har set det i Tunesien, hvor turisterne simpelthen er forduftet, og det mærker man altså også i Istanbul, hvor jeg også rejser meget, og andre steder, hvor der plejer at være rigtig mange turister, og de er forduftet, fordi folk er bekymrede. Og jeg kan også godt forstå, at hvis man skal på ferie eller ligge på stranden og slappe af, så har man ikke lyst til at tænke, nej, tænk hvis der sker et eller andet. Men jeg tror bare, at vi lever i nogle tider nu, hvor den frygt kan være mange steder, og vi må ikke lade frygten overtage. Det er jo lige præcis det, terroristerne ønsker, det er, at vi er bange for at tage på Hovedbanegården, bange for at tage i Tivoli, hvor vi sidder lige nu, eller tage på ferie i Tyrkiet eller andre steder. Savaş, du arbejder her i Danmark som journalist. Du laver tyrkiske nyheder om Skandinavien på tyrkisk. Hvordan oplever de venner og familie, din familie og de venner, du har i Tyrkiet, situationen lige nu dernede?
det er meget vred over situationen. De vil gerne, at alle den tyrkiske befolkning holder sammen. De opfordrer hinanden til at ikke at kigge på, hvilke etniske baggrund man har, og hvem det bliver ramt, og hvem har begået selvmordsangrebet. Skal de holde sig sammen. Og det er også det, regeringen opfordrer befolkningen til at gøre det. Og det er faktisk det rigtige vej at gå for at ligesom stå imod terrorangrebet, fordi det terrorangreb, der foregår i Tyrkiet inden for 14 måneder, 24 terrorangreb og et kupforsøg. Jeg tror, der skal meget mere til af tyrkisk befolkning, og det er ikke nok, at der kommer et par millioner samles i Istanbul imod protestere imod kupforsøget. Der skal meget mere til. Tyrkisk befolkning taler om at gå på gaderne i enhver by og vise deres fred og protestere imod terror. Og jeg ved også, at der bliver talt om en frygt, en intern frygt også for en borgerkrig måske. Hvad er det for en krig, de frygter, Sars? Det frygt faktisk er en del af arabiske forår, som man kan ligesom bruge som et eksempel, om de spreder sig videre til Tyrkiet. Befolkningen tror ikke på, at der vil komme en borgerkrig, og netop derfor de gerne vil samles sammen om at stå imod terror. Men frygten vil være der så længe, at der er så meget holder i sikkerhed i Tyrkiet. Netop efter kupforsøget, hvor mange generaler blev taget fra posten, og der er også masse holder i efterretning i Tyrkiet. Så sikkerheden er på meget lav plan i forhold til, hvor meget terror der er i Mellemøsten. Så lige til sidst her, er der noget håb for Tyrkiet, at det her det snart slutter? Fordi som sagt, de har været rigtig, rigtig hårdt ramt. Jeg tror, det var 10 selvmordsangreb på 13 måneder. Det her. Altså, desværre ser det jo ikke sådan ud, fordi Tyrkiet jo kæmper på flere fronter. Der er både den kurdiske arbejderbevægelse, PKK's militante fløj, der ligesom laver angreb i Tyrkiet, men der er også Islamisk Stat, der nu har udset Tyrkiet til at være den store fjende. Og så har der været kupforsøg, som du også nævnte før. Der er mange uroligheder, politiske uroligheder i landet lige nu. Men befolkningen håber jo, at det her det ikke fortsætter. Jeg tror ikke på, at det ikke fortsætter, fordi jeg tror på, at det er nemmere for Islamisk Stat at lave angreb i Tyrkiet, end det er at lave angreb for eksempel i europæiske lande. Og det, der er vigtigt lige at understrege til sidst, det er også, at Gaziantep ligger over ved den syriske grænse, og det er jo altså et stykke fra de feriebyer, hvor for eksempel danske turister rejser til, men de tyrkere, jeg taler med, er jo dybt bekymrede for situationen, fordi de netop er bekymrede for, at der kan opstå konflikter internt i Tyrkiet, og især i grænseområdet, hvor der jo netop er mange syriske flygtninge, at krigen i Syrien ligesom kan få en spillover-effekt i Tyrkiet. Så folk håber bare, at der er nogen, der får kontrol over situationen, men terroristerne er jo overalt. Vi håber rigtig meget, at Tyrkiet kan gå lidt mere fredelig tid i mødet. Tak fordi I lige kom og gav jeres vurdering af situationen her til morgen. Tak for besøget. Vi er tilbage.